er det? Velkommen til IT Bandet! Jeg hedder Kasper, og in-game-navnet er En Bøf. Jeg er den mest aggressive på vores hold, så når vi skal ind på et site, jamen, så er jeg den første, der løber igennem dørene og igennem smoken for at jamen, tage de andre ud.